Sign. Sig det på somalisk, jeg skal Så sign først. Hvordan... Asla er den nu. Han siger mig eller andet. Jeg kan også sige... Eller nu, hvis. Sign nu, men jeg brækker jer. Ej, Thijs. Ja, det er ikke spil, man. Jeg har ikke knus. Jeg skal få det Thijs. Eller, gulde, Christian, sejt. Nej, man, jeg er helt færdig, man. Hallo, sign nu, vi tager sidste, gå i seng. Eller, Jeg skal op klokken 6. Skal klokken 5, man. Hvem er det, Jeg har man? ikke sovet i hele weekenden, men jeg er fucked up. Jeg er ligeglad, sign nu din noob, mand. Jeg brækker armene på. Hallo, din ære, du rører på noob nu, mand. Eller på nyheder. Jeg smører dig, Christian, hvis du ikke tegner. Hallo, lugter bare røven, Ergo, mand. Fuck. Du er helt væk, mand. Du er ikke Prøv nu at svin, høre, mand. hvis der ikke... Prøv at høre, mand. Hvis du ikke var sen, var der ikke nogen, der ville spille med dig. Helt seriøst, mand. Jeg er glad for, at der er en VT, du kan bruge gratis, mand. Lol, gudde, mand. Jeg undrer jer alle sammen fed nu. Så når du er folk til mixed og jeg har VT, bare kom ned og gader 9. Det er bare så rigtig. Jeg har VT spot. Jeg har fået sponsoreret VT. Jeg har VT. 4 til mix, jeg har VT sponsoreret. Du er Jeg så har et room, der hedder gader 9. Du er så ring. Jeg pikker Levi. Fuck mig. Fuck dig, gulde. Jeg har ikke behov for dig, mand. Der er ikke nogen, der gider spille med dig. dig. For dig. Jeg pikker heller ikke dig, Thijs, din noob. Nobody. Ja, der er mange, der gider spille med mig. Jeg er også... Men jeg spiller bare dårligt, når jeg spiller med nu. Eller Ja, det gør jeg nemlig også, mand. I er så ring, I to. jeg kan ikke få mig selv motiveret til at spille bedre. Thijs, kan du blive ved med at snakke? Jeg har båner på. Jeg har båner på. Bliv lige ved med at snakke. Eller getting gay. Eller Christian, du skal være Ja, sådan. Nej, bliv ved. vi var i byen. Prøv lige stå Thijs. Christian, vi var i byen i fredags, ikke? Sammen med min kammerat og så nogle af hans indvandrervenner der. Så var der en af dem, der... De havde bare prøvet at gik rundt til at snakke til alle mulige damer. Så var der en af dem, der sagde, undskyld, har du mange penge? Så siger hun, ja, hvorfor? Nå, men giv mig lige nogle af dem. Nå, men det var fuck det. Så er der en, der går over til den anden, så siger han, undskyld, har du nogen forsikring? Så siger hun, ja, hvorfor? Du har sgu lige givet mig en booty i bukserne. Jeg var helt bare... Åh, det var god. Ej, knækkede mig også bare ren, man. Ej. Fuck, hvor fedt, mand. Rigtig perke, jeg går over til ham. Undskyld. Fuck, det var fedt. Har du tænkt dig, at tog dig beskudt ud af på i dag, Thijs? Nej, det er den. Jeg ved ikke, hvem der er. Det er dem fra pladsen, mand. Det er dem fra pladsen. Ja, det er perker, der skyder hinanden. De er jo helt færdige. Fedt, mand. Det er dem fra pladsen, mand. Sådan noget dope. Hallo, mand. Sej nu, jeg brækker mig. Fede idioter. Hallo, Ergo, du ryger på mute, hvis du ikke skruer ned på din mikrofon. Du skal bare holde din kæft, gulde, mand. Jeg ved, hvor du bor. Pas på. nu. Pas på, jeg ved, hvor du bor. Bare lad være med at komme, når det er mørkt, så kan jeg ikke se dig. Christian, du er så lam. Du er så lam. Ej, jeg har bunder på, mand. Hvorfor fanden får du boner bag folk, de sidder og snakker, mand? Tænder det på stedet? Det var midt om natten. Jeg har aldrig set over til min kæreste nu, mand. Jeg skal bare have hende. Jeg taler... Har du en kæreste? Hvem fanden gider at være kærester med dig? Hun må være lidt og retarderet. Ej, se hvor lækker jeg er, altså. Lad være med hun ikke er mørkeret. Hun er ikke mørkeret. Hun er ikke mørkeret. Det ved jeg sgu. Er du sikker på, at det ikke er en mand? Det er faktisk Svend Åge, mand. Er Svend Åge fra Brøndby? Svend Åge fra Hvidovre? Ja, ham kender jeg godt. Nej, han er syg nok, ham der. Han er ikke for sjov. Svend Åge med den store gren. Ej, det er fandme nasty. Jeg har bundet på. Kan du lige snakke, Thaj? Nej. Stønd lige. Du sidder ærligt, du sidder og spiller pik. Jeg sidder bare med hånden i. Stønd. Thaj. Lad mig lige få en god nat. Stønd. Han er jo helt blæ. Du er helt færdig, mand. Ergo, du er helt væk seriøst, mand.
Du er helt fucked oven i hovedet, mand. Jeg er så træt, mand. Ergo, mand, du er seriøst helt ude af skide. Du er helt færdig, mand. Jeg er så træt, at jeg griner af ingenting, mand. Det er helt vildt. Hallo, Ergo, hvad laver du sådan? Hvad har du lavet den her weekend her? Sådan? Ej, hvad hedder det? I fredags, der var jeg i byen sammen med nogle venner. Og så, hvad hedder var det grineren? jeg var brændt helt af, mand. Var det det? Jeg er helt skudt. Hvad Jeg er helt skudt har der. du taget? Jeg tager bare coke. Jeg har gjort Er helt... du helt på coke, eller hvad? Jeg er helt Var skudt du af, helt mand. fucked på coke? Helt Helt fucked på coke? Men Ergo, der tager noget coke, ikke? Så går han ind på ind, ikke? Og så giver han bare max gas, og så går han ud igen, og så er det med. Når jeg tager coke, så venter jeg, så kommer jeg på VT, så får jeg lige Thijs op til at stønne. Stønd, så. Går du sne med et sur? Oh my god, mand. Jeg er helt færdig med mig. Ergo, skal du snart med til fest, eller hvad? Er du med det der tatovering, du har der, jeg bliver sgu da bange for at blive voldtaget. Ja, er du bange for at blive voldtaget af mig? Jeg skal ikke ham der Chronix, jeg skal ikke beholde med ham. Det er helt vildt, jeg skal ikke beholde med ham der Chronix. Det er helt... Prøv Ergo, hvornår fatter du? Der er ikke nogen givet spil med dig, du er nobody. Grant han gider godt, han vil godt beholde mig. Du er nobody. Det skal kun fordi han ikke har spillet med dig før. Grant, i fede svin, hvis du siger du ikke vil beholde mig, ikke? Jeg kommer og stalker dig. Nej. Hvad er min ven på en nat? Prøv at se, jeg laver en anden. Du er bare noob, Grant. Det eneste du kan sige. Ja. Sig du har boner på, og du er noob. Det er eneste. Jeg har vundet på, der gider ikke gå ned. Jeg har lige hørt Thijs. Thijs stønd. Du er ikke fra en bagud, mand. Du er seriøst helt fucked oven i hovedet. Hallo Grant, du kan sgu da ikke bare demote mig, fordi jeg ikke gider at skrive ready. Jeg skal lige have en med mig. Du ved ikke ham der Chronix, hvor ringe han er. Du ved ikke, hvor ringe han er, mand. Er du blevet demotet? Nej, men han truer mig, hvis jeg ikke skriver det. Fuck, hvor svedigt, mand. Fuck mig, jeg stalker dig. Jeg stalker dig, Grant, hvis det er. Du har et lille ordforråd, du kan sige, din noob, jeg stalker dig, og et eller andet. Jeg har heller ikke behov for det. Jeg har ikke behov for det. Jeg er boner. Det er det, jeg kommer frem med. Det. Hvad fanden gør du, hvis du får dig et job, men du kan ikke snakke, du kan sige, din noob. Jeg stalker dig. Prøv, hvad er du god til? Hvad er du god til? At stalke en noob? Ja, men det er sådan nu. Han sælger en kunde kommer over. Nå, hvad gør du den her telefon? Ja, jeg er boner på. Nå, okay. Det er så. Altså, det er andre otroligt mange. Gulle, Ergo, hvor gammel er du? Jeg er 22. Okay. Hallo, hvis vi skal være på samme hold, så er du også Thijs? Er I andre også med, eller hvad? Fra før? Ja, alle er med, undtagen dig. Skynd dig sign, for jeg har skrevet ready, hvis jeg overtransfer. Nej, jeg kan ikke. Jeg har sovet 3 timer hele den weekend. Ja. Hallo, fix nu Gulle, mand. Christian, fix nu lige. Vi tager en sidste kamp. Jeg skal også ind og spille begge lige lidt, mand. Hvad er nu det her for noget med, at jeg skal admin signes? Ja, admin sign ham. Kom, gør det. Og hvis han ikke joiner, så får han bare band. Kan du godt admin sign mig? Ja. Grant, gør det. Hvad er det for noget? Sådan der. Hvorfor kan jeg ikke komme ind, mand? Ja, fuck sker. Du er med for fanden, Thijs, din fede. Nej. Så sejler alle fandme også være med. Og jeg kan ikke trykke out, fordi at... Altså, sign ham igen. Sign ham igen. Jamen, der er slave der. Eller godt kræft, ellers så vanker. Hvem er leaders? Nu 3. Hallo, Grant, sig luk røv til mig, din nar. Han skal pick mig til at starte med, mand. Fuck, vi siger luk røv til mig. Så tager du nogle af mine venner, Ergo. Hele din vennekreds på internettet på grund af mig. Fordi hver gang du picker mig, så siger jeg, at jeg skal have nogen med. Så kommer du automatisk til at snakke med dem. Eller du nobody er ærligt. Hånden på hjertet. Altså, skal I alle sammen køre for mig? Fuck hovedet. Nå, hånden på hjertet.
Hvem er det? Hvem er du egentlig?